Nu er det jo heldigvis langt om længe ved at være sådan noget vejr, så at med næsten har sommertøj på, som jeg har nu. Nu er jeg længe siden, jeg har lavet noget på det her projekt, men nu er jeg så i gang igen. Og i dag så leger jeg med lidt træ, fordi at, nu er jeg ved at gøre de her brædder her klar til, at de skal behandles. Og i dag er jeg så blevet enig med mig selv om, at jeg har fjernet den der fjer på den her, på det ene af brædderne, fordi at så kommer det til at se ens ud. Og der er så sket det, som jeg havde forudset i gået hvor længe, at jeg nu har fået sådan en fin hvid streg her hen midt på det hele. Så måske jeg så at se her, nu tager jeg lige kameraet ned. Fordi at eftersom jeg nu har været så generet at pille den der af, eller at tage den der af, som jeg så stod og gør med et stemmejern, så har jeg fået sådan en fin hvid streg herinde. Og lige nu der er den så sådan, måske, det er svært at se, jeg er sådan lidt meget markeret, fordi der stadigvæk er en kant herovre på siden af den her. Fordi at den måde, som brætter der på, så er det frist lidt mere ned i den her side, end over i den anden side. Det har vi så oversiden. Og nu skal jeg så forsøge på, så godt som jeg kan, at få den her hvide streg her skjult lidt. Og det er først, som at jeg vil starte med det, jeg tror, jeg vil prøve at håndslibe det her, for at se, om jeg kan få det udlignet lidt. Og så når jeg så er kommet lidt videre, så må jeg så se, om at jeg skal til at lege med og sådan kunstpatinere den. Eller om jeg kan få det til at se sådan ud, sådan at man næsten ikke kan se, at den her hvide streg her, den er der. Så det er det, jeg skal rode med lige nu. Nu er jeg så i gang med, hvad må det være, femte omgang af patinering af det her show her. Og nu vil jeg måske sige, du er fuldstændig på gal vej her. Men nu når det her så får lov til at tørre indtil i morgen, så når du lige får en tur af noget sandpapir, så tror jeg faktisk, at det er meget tæt på, at jeg er ved at være lige præcis der, hvor jeg gerne vil være med det her. Sådan at den her meget lyse streg eller linje, jeg havde på det her bræt her før, er helt væk. Nu er jeg kommet så langt med de her brædder, så at jeg synes, det er tid til, at de skal behandles nu, fordi at det er bare, der står i midten her, for den der rod med lige før. Og godt nok er den der streg der ikke helt væk, som man måske godt kan se her. Men jeg tror ikke, at jeg får det ret meget bedre. Men jeg tror så også, at nu når en gang på et eller andet tidspunkt, at hele skidtet der det bliver samlet, så bliver det også fint nok. Også fordi at den her, det her bræt hedder det stadigvæk, sidder og gemmer sig sådan lidt inde bag ved et andet bræt. Så jeg tror, det er fint. Så nu skal dem her have noget lak.
Nu er jeg heldig lige nøjagtigt kunne få plads til min kaffekop her. Nu skal det nok have nogen mange gange noget et eller andet mere lagt det her. Fordi at jeg tror aldrig nogensinde, det har været behandlet med et eller andet, det her træ her. Og det er meget åbent i det, så derfor, de første gange lak jeg giver nu, har jeg så fortyndet lakken sådan, at det er rimelig tyndt, hvilket man nok også kunne se, da jeg stod og malede lige før. Men nu synes jeg i hvert fald personligt, at det får et rigtig, rigtig fedt look, det her træ her, fordi at noget af det ser sådan lidt eller nyt ud, og noget af det ser sådan lidt gammelt ud, og man kan ane nogle små ridser og skrammer og et eller andet inde bag ved lakken. Og nu er spørgsmålet så bare lige, hvor mange gange lak det her, det skal have, for at jeg synes, at det er i orden det her. Fordi at på det her træ, der går jeg nemlig efter at ramme et ganske bestemt look, og det fortæller jeg i en af de næste afsnit, hvad det lige præcis er. Så. Det var det for den her gang.